Now, what are you waiting for, huh? Me ready, me been ready ever since before the times of hip-hops. Boom, boom, boom. Jeg burde drikke lidt mindre sprut generelt. Jeg burde tjekke for noget fint kulturelt. Jeg burde ikke smule, når jeg er ude og rejse, men det har jeg prøvet. Mikkel Mørk, jeg er en drengerøv. Jeg burde tænke på, hvor tit jeg popper weed. Hvor meget jeg mixer ud af, hvad jeg propper i. Jeg burde sikkert ikke sove til klokken 2, når jeg er fri, men det har jeg prøvet. Jeg er en drengerøv. Vi på tur og spiller terninger om hvem der sover hvor, og hvem der banker på hotelværelset overfor. Og spørger det ældre ægtepar om de er klar. Et par små flasker for meget i deres minibar. Ja, vi kan både gamble og battle, og den der pind, er det ikke noget, du vil satse? Jo, du er velkommen ved bordet, bare du husker din nold. Du bliver rødt, skriver tegnet på, hvis du går kold. Men kun den ene gang, den slags husker folk. Du har prøvet det til festen, mine gutter. Hold de ikke, teenager længere burde til os voksen. Skriver mine tekster og spytter dem i boksen, jo. Når jeg er i et mood til at fuck med dudes, tager jeg dit suit på og starter food fight med dig food. Gangster vibes, det synes vi også er cool. Bitches, switches og 26 tommer jul. Det har aldrig været min drøm at blive brandmand. Har altid vidst, jeg ville have swimmingpool på verandaen. Siden jeg var lille og bange for bilhus, har jeg ville bo et sted som Masterpiece hus. Har aldrig ville være fodboldspiller eller model, men skriv rhymes, få min chiller på. Bo på hotel, tro på mig selv. Change skriller, kom ud af min gæld. Få landet til at bounce, rock crowden igen, så yo. Jeg burde drikke lidt mindre sprut generelt. Jeg burde tjekke for noget fint kulturelt. Jeg burde ikke smule, når jeg er ude og rejse, men det har jeg prøvet. Mikkel Mørk, jeg er en drengerøv. Jeg burde tænke på, hvor tit jeg popper weed. Hvor meget jeg mixer ud af, hvad jeg propper i. Jeg burde sikkert ikke sove til klokken 2, når jeg er fri, men det har jeg prøvet. Jeg er en drengerøv. Det er et faktum med mine idoler. Rapper om at pack guns og maskinpistoler. Så når Møller spiller Craig G, efterfuldt af Jay-Z, bliver Hennessy pludselig 15 år til at så crazy. Vælter ud af toilettet med pikken frem, og hvis du spiller kæk, bliver du flækket som pindebrand. Min mand, han er hissig der. Man skulle tro, at han var officer i det militær. Nej, jeg er bare en drengerøv. Hvis stort det er baggy pants, så om bitches vi vil få, hvad jeg spørger, om de vil dance, om de vil give den op, om vi skal give den gas. Okay, hvad synes I om aftens forløb indtil videre? Jeg synes, det var fedt. Ja, det var sjovt. Fedt at bruge det anderledes og slippe den ene og drengerøven fri. Det er et fedt initiativ, I har taget til at arrangere den aften. Hvad synes I om, at pigerne ikke har været med jer? Er det rart, eller? Det er rart. Det er rart. Ja. Der får man måske også set nogle andre sider end nogle af de andre drenge. Hvad synes I, der har været specielt fedt i aften? Soldragterne og battlekampen i starten, det var fedt. Ja, men jeg synes også Soldragten og Playstation. Ja. Hvad synes I om drengerøvsaften indtil videre? Det er fedt. Masser af blod. Hvorfor? Det fik man ikke spille andet ned. Det er ikke hver aften, vi har sådan en fed aften her, og det kun er for længe. De fleste gange der er 4-årsmængder, som der stemmer rundt. Hvad synes I, hvad kunne I bedst lide? Det hele. Battle. Battle? Største år. Sumobrydning. Jo, var der noget, der kunne gøre bedre, som tager tiden, eller? Der kunne man helt fra starten af, så de andre de ikke blev på. Var der noget, der kunne være anderledes, som kunne være bedre? Topløs servering. Måske fadølsanlæg. Nej, hvad synes du er fedt? Det var lidt uheldigt det der med at der var så mange, der gik. Det der med LOL. Hvis man kunne have fået alle til at være det samme sted hele tiden. Måske få Brian til at runde noget let hernede. Men ellers så synes jeg, det er godt. Fyld din krop, jeg henter din flaske. Det var alle dage, som var de blå mandag. Laver helikopter og hopper ud på anden sal. Til mig tosset, det ligger til min klik, men der er ikke plads til typer som dig på mit pik, nej. En god film skal have sex i.